Sofie Gråbøl står klar på scenen med et broderkys fra våre venner og naboer i Danmark. I klassen stod en sparebøsse forklædt som termometer. Og hver dag så man søjlen vokse, når vi lagde vores 10 øre i. Til bøssen var helt fuld, og der blev købt havregryn til Norges hjælpen, fordi de sultede deroppe, mens vi trods krigen havde nok at spise. Nu er der hverken sparebøsse eller havresuppe. Ingen sult, og 10 øren er for længst forsvundet. Men behovet for at sende noget brænder, mens hjertet vejer tungere end noget fjeld. Lad os da sende håb og kærlighed med vores lyse tro på den humanisme, som i nød og glæde altid har båret Norge, til vi rammer termometrets top, og det strømmer ud og fanger os og alle andre, der stadig helst vil gå fornuftens vej. Et broderkys til Norge og et håndtryk sender vi.